Hej og velkommen til den her video. Mit navn det er Julius, og i dag sidder jeg med en bog i hånden, der står Frontes frygtelige net. Ikke en udgivet bog, det er simpelthen min onkel, der har skrevet den her bog. Han har skrevet to styks, og en tredje på vej. Det er så et om, der hedder Frontes frygtelige net, og det handler om den her pige, der hedder Fronse. Nu har jeg også et kamera lige deroppe, som forhåbentlig vi skal se billederne, så jeg også kan følge lidt med i bogen. Det er jo min forhåbning. Yes. Så jeg har læst bogen, og jeg synes, den er en rigtig god bog. Det er nogle flotte billeder og sådan ting. Og så skal man lige se på, at det ikke har noget tegn, det her, for hvis det var det, så havde jeg været meget imponeret. Det er simpelthen AI-generated billeder. Og hvis man går tilbage her helt bagerst i bogen, så ved jeg også, at der står det her. Du kan ikke lide det, men der står AI-genererede billeder. Leonardo AI. Så hvis I kan komme til mig og lave sådan nogle flotte AI-genererede billeder, så er det lidt meget AI. Punktum AI, hvis I skal bruge. I hvert fald, hvis I skal få sådan nogle billeder. Og selvfølgelig koster det penge. Det er ikke noget, jeg har super meget forstand på. Men jeg ved i hvert fald, at det er noget, den efterhånden godt kan gøre. Men jeg har selvfølgelig selv skrevet historien. Det er fordi, alt er AI-lavet. Og det er en rigtig fin historie. Og han har så faktisk taget inspiration i sin egen datter. Som han har kaldt Frunse engang. Og så det nabo, der de bor i. Bogen er rigtig god, fordi den har sådan nogle gentagende elementer i sig. Det er lidt forskelligt, hvad der sådan kommer i rækkefølge med. Først så er det, at Frunse ikke kan sove. Fordi det er jo Frunses frygtelige nat, så det kan gå med ind. Frunse kan ikke sove. Og her fortæller vi om noget med naboerne. Og her kommer vi. En sen aften, der beboerne i tre huse længe var dem har gået i seng. For længst var gået i seng. Opstod der problem. Frunse hverken kunne eller ville sove. Så det er så det, der sker. Og forældrene lige så lidt, hvad skal de gøre? Og så kommer de over i et andet hus til naboerne, hvor det er så, at han er Algodjon, kalder de ham, er tørstig. Og det er opdækket, der er ikke nogen, der hedder Algodjon, hvis det er dem. Men han er tørstig, så han går ned og tager noget. Opdager det, at Frunses mor lige pludselig finder ud af, at måske Frunse også tørstig. Og så bagefter så er det, at Kransebent, den anden nabo, som vi også har opdaget, han bliver så lige pludselig sulten. Og så får Frunses far den idé, at Frunse måske er sulten. Det er hun heller ikke. Og så lige da de vil opgive, så er det, at Frunse hun så falder i søvn. Så er det selvfølgelig her sidst, at og der kommer en bog til, som jeg har lige herovre. Den her bog, som jeg kommer til at lave en bogmønse på. Hjemme på skøer, men så bliver det den næste video. Men hvis vi lige gør det her færdigt, så synes jeg, det er en rigtig god bog. Og især for at læse for sine børn, fordi det handler jo trods alt om forældre, børn. Det der med at være en lille pige eller en lille dreng. Lille barn. Ja, og så lad os prøve at gå tilbage igen, fordi at her igen, hvor jeg står. Frunses frygtelige nat. Skrevet Peter. Jeg har den anden udgave af bogen her, så de har simpelthen lavet to udgaver. Og den anden bog der, så har de kun lavet én udgave. Men om ikke andet, så vil jeg sige tak, fordi at du har set den her video. Synes du, den her bog skal udgives? Var noget, jeg kunne gøre bedre i den her video? Skriv ned i kommentarerne. Jeg ikke hvis at han skal udgive de her bøger, fordi de er da helt sikkert lidt gode. Ses.